Så skal vi fandme grine røven i Lasser! Ah! Hold kæft, mand! Vi har her manden, der opfandt den sorte humor. Det er europamesteren i stand-up. Han hedder Lars Elstrup! Jeg tager lige mikrofonen. Ja, tak. Jeg er lige kommet for at fortælle et par gode historier. Den ene, den lyder: hvorfor kan blondiner ikke svømme brystsvømning? Det er fordi, når de bliver våde, så vender de sig om på ryggen. Det er jo ganske naturligt, ikke? Det kan man jo ikke gå fejl af. Hvordan får man en aarhusiansk blondine ned fra et træ? Man vinker til hende, så kommer hun helt naturligt. Ja, nu skal vi jo ikke snakke alt for meget om sex. Det kan jo godt gå hen og blive kedeligt. Så jeg vil jo gå en tur over til dyreriget. Og her tænker jeg først og fremmest på kaniner. Der er ikke noget så skønt som at være kanin. Og når jeg engang kommer tilbage her til jorden en gang til, så vil jeg være kanin. Kaninen, han er jo hurtig. Han knipper rigtig hurtigt. Og han er jo væk som et lyn. Og han er klar igen og igen. Ja, det var jo sådan lidt om de forskellige ting. Så har jeg engang været til en klavoyant. Det er sådan nogen, der kan feje. Feje og energier og rundt omkring. Og hun siger, at der findes sådan forskellige energier rundt omkring i kroppen. Jeg har sgu prøvet at se, om jeg ikke kan finde noget deroppe, men der var ikke noget. Så findes der jo den her inde bag hjerneskallen. Jeg prøvede at tage fat i mit hoved og ryste. Jeg kunne lige høre to ærter, de glidede, så jeg har altså to energier der. Sådan er der så mange sjove ting. Tak for i aften. Det var simpelthen din første gang som stand-up komiker. Ja, det var det. Hvordan har du det med det? Det er jo jeg har det godt med det. Det var også en lidt anderledes stand-up show, der bygget lidt anderledes op. Jeg prøver sådan bare at gå ind og så se, hvad der sker. Okay. Det kommer der mange gange det bedste resultat ud af. Du har simpelthen ikke forberedt noget? Nej, jeg har ikke sovet før klokken 2 i nat, så lidt har jeg lavet lidt derhjemme jo. Okay. Noget forberedelse med jokes og sådan nogle ting? Ja, nogle gange så kan man lægge lidt for mange planer i sit liv. Mm. Og så kan livet gå hen og blive for kedeligt, hvis man har for mange planer, man skal følge. Så jeg prøver sådan at cutte alle planer og bare gå ind til det, man nu hedder. Hvad er der sket med dig siden, at du var på landsholdet? Og jeg er blevet mere skør. Du bliver mere skør. Nå, men er du blevet mere åben menneske? Ja, det er jeg. Før. Tidligere. Og som dreng også, der var jeg meget tilbageholdende. Meget sky. Turde aldrig sige noget. Og turde ikke rigtig gøre noget. Og var på en måde fastlåst. Og det arbejder jeg mig ud af. Nu vil jeg gå ind og bare gå ind. Så kan man sige, at du bliver mere et frit menneske? Ah, det vil jeg sige. Det vil du sige. Sådan. Tidligere europamester, nu frit menneske. Tidligere europamester, nu stand-up-komiker i Krudtkassen. Ja, og faktisk den sidste af slagsen. Det er rigtigt. Men jeg kunne også godt lige tænke mig at vide, fordi at, du har gang i et fodboldhold. Vil du ikke fortælle lidt om det? Jo, der er I to i med, og I skal sørge for at få samlet tre mere, så vi kan være med her til, var det i Lyngbyhallen? Det er rigtigt. På et eller andet tidspunkt. Ja, der har jeg på min hjemmeside søgt nogle fodboldspillere, og jeg vil gerne spille noget indendørs fodbold her til vinter. Og jeg har indtil videre nu fået to henvendelser, det er så fire. Ja. Så den er sat ind for tre dage siden. Så det går jo kraftigt fremad, for sker tingene bare. Men hvis vi nu hurtigt skal komme med nogle korte kriterier for at være med på det fodboldhold, hvad er det så? Ja, det skulle jo være, at hvis der går en lækker sild forbi, og man får en stor dreng, så er det bedre end at være klog og intellektuel. Sådan skal det være. Men som jeg sagde, sådan nogle sidste stand-up-komikere, så vil man senere hen kunne stemme på, hvem man synes, der var den bedste i alle de her krudt i kassen, der har været indtil videre. Det er nemlig rigtigt, og der er Elstrup jo en af dem, altså. Så der går ikke lang tid, så kan I stemme om det, men vi skal til at sige farvel. Men hvis man nu vil være publikum, Andreas? Ja, så kan man ringe ind på 70 25 2x35, og så kan man være publikum, ligesom der er mange, der har valgt at være i dag. Ja! Yeah. Helt fantastisk. Fra frontklubben og fra latterklubben og det hele, det er fantastisk. Giv jer selv en hånd. Men vi skal til at sige farvel, og vi skal sige tak til dig, Lars. Tak fordi du kom ind og berigede os med en masse ting. Selv tak. Sådan, og så går stemmen i overgang og alt muligt. Skør ting i krudt i kassen. Vi ses næste lørdag.